Hej, jeg hedder Louis. Jeg går her på Gungehusskolen. Jeg går i 9. B. Og jeg har været i erhvervspraktik, som var en virkelig fed oplevelse for mig. Jeg vil stærkt anbefale folk at tage erhvervspraktik, for det hjælper en både med at finde ud af, hvad man vil og hvad man ikke vil. Slet ikke se, hvorfor man ikke skulle tage en erhvervspraktik. Det er en gratis mulighed til at finde mere ud af dig selv og finde ud af, hvem du er og hvad du vil. Jeg var i en bank, så jeg var rigtig glad for at komme ind og opdage, ligesom, hvad det var. Og jeg var der cirka en uge. Den konkrete opgave, jeg ligesom lærte, det var, at der var et billede af virkeligheden, og hvad man gjorde, og hvor meget det krævede af en, hvor meget seriøsitet man skal have. Og at man faktisk opdagede, hvor hårdt det er at være et arbejdsliv. Jeg har lært, at man skal tage det meget mere seriøst, og jeg har lært, at det er meget hårdere, og jeg har også lært, at det måske det, man tænker, man gerne vil, ikke er det, man faktisk gerne vil, når man er ude og prøve det, for man har bare en opfattelse af, hvad det er. Når man så kommer ud og prøver det, så er det helt vildt anderledes, end man faktisk opfatter det som. Så jeg synes, at erhvervspraktik har hjulpet mig virkelig meget med at finde ud af mig selv, og også hvad jeg måske vil lave fremadrettet.